Alessandro, רבי עקיבא אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא sagde, at du skal elske din næste som dig selv, det er en stor og den vigtigste princip i Toraen. Næstkærlighed, det er det begreb, som vi alle, både jøder og kristne, er opvokset med, som den vigtigste bibelske budskab. Men faktisk er det en debat direkte allerede, når Rabbi Akiva siger det i Mishnah'en for 1900 år siden. Så kommer en af hans elever, Ben Azai, og siger, Les sefer toldot adam, det er en vigtigere regel. Det der er mennesket slægthistorie. Adam, den første mand, det er vigtigere. Og jeg tror, at grund til, at han gør det, at vi kan se, at selv i vores afsnit, hvor ordene, de smukke ord om næstkærlighed kommer frem, så står der igen, at man skal elske en anden. Og det er der, hvor vi taler om den fremme, som bor i vores midte. Det står, at når vi taler om den fremmede, som en indfødt blandt jer, skal den fremmede, der bor hos jer, vær for jer. Og du skal elske ham som dig selv. For I var fremmede i Egyptens land. Man vil tænke, at det er allerede dækket i, at du skal elske din næste som dig selv. Som det stod bare nogle vers før. Hvorfor skal man understrege, at du skal elske den fremmede som dig selv? Og det er fordi, desværre skal jeg fortælle jer, at når man taler om næstkærlighed, så taler man ikke om at elske alle mennesker. Næstkærlighed, ordet re'acha, de næste i Toraen, betyder medborger. Det betyder ham, som er en del af din fællesskab. Som er selvfølgelig en meget, meget vigtig regel, at vi skal elske vores medborger, at vi skal hjælpe dem, gøre alt for dem, vi er klar til at kæmpe for fædreland. Alt det er korrekt. Enormt vigtigt. Men så er Toraen nødt til at sige, at det ikke kun de næste, du skal elske. Ikke kun den, som er som dig. Den, som er en del af din tæt fællesskab. Men du skal også elske den fremmede, den anden, som dig selv. Så lad os prøve at fokusere på det. Nemlig både have plads og hjerte og kærlighed til vores næste, til vores naboer, til vores venner, til vores samfund, til vores fællesskab og kæmpe for det. Men også huske den næste grad, ligesom Ben Azai siger, menneskeheden og elske den fremmede som os selv. Vi kommer nu i den næste uge til nogle af de jødiske nationale dage i forbindelse med Israels uafhængighedsdag, som kommer næste uge, og også Yom HaZikaron, mindedagen, hvor vi husker de offer, som har kæmpet for os selv. Det er der, hvor vi markerer næstkærligheden, som handler om dem, som har givet alt for deres land, for deres samfund. Og dem husker vi og tænker på i de vanskelige tider. Det er tider, hvor vi samles med vores næste, med vores samfund, med vores egne. Så er det enormt vigtigt, at især når vi taler om Israels uafhængighedsdag, at vi husker også det næste budskab, at vores uafhængighed er ikke fordi vi er ligeglade med alle andre, men tværtimod, fordi vi skal være der for alle andre, nemlig også for den fremmede. Det er vores største opgave, nu og altid. Shabbat shalom.